med lokale nyheder. Her under hedebølgen er havnebadet på Islands Brygge i mere end en forstand et fluepapir. Området omkring havnebadet flyder nemlig med affald. Det bliver efterladt af de mange badegæster. Københavnerne er glade for havnebadet. Det er beboerne på Islands Brygge også. Men de lokale er trætte af badegæsternes efterladenskaber. Der har været så meget fokus på, at det har været en succes, og det er hele København kommer hertil. Det er blevet rigtig indsted. Så skal man nok appellere til folk, at de måske skal passe bedre på området. Nu har der været kæmpet så lang tid for at få det op og stå, at så skulle man måske lige tænke sig om, inden man sætter en varm grill ned på græs, eller hvis der er en skraldespand inden for 5 meter, så kunne man jo bruge den. Og der ser herrens ud, når gæsterne efter en lang dag, aften og nogle gange også nat, har nydt det glade sommerliv og forladt området omkring havnebadet. Det er stort set, der er tapiseret efterhånden med cigaretskåret, på trods af, at der bliver ryddet op hver dag. Der bliver lavet hærværk, der bliver lavet graffiti. Det er utroligt, at folk efterlader selv deres sko og håndklæder og pandflasker og ja, penge. Har endda fundet, folk har efterladt også i et stak affald. Hele tre mænd fra Vej og Park rydder de tidlige morgentimer op på området. Men det er svært at holde trit med affaldsdyngerne, når det halve København valfarter til havnebadet. Det er vanskeligt med det kæmpe antal mennesker, der kommer hernede. Men vi har sat det dobbelte ressourcer ind. Vi startede allerede sidste år med at sætte ekstra affaldsbeholdere op, og i år har vi fordoblet dem yderligere. I denne uge kommer endnu flere affaldsbeholdere til, og også nogle minicontainere til storskrald, som for eksempel pizzabakker, bliver stillet op. OB blev udråbt som